og så kan du få den der mandagsmodellen, ikke? Ja. Selvom mandagsmodeller ikke er så udbredt mere, når det er robotter, der laver det. De har ikke været på druk i... Ja, hov, lort ind. Åh, godt forsøgt. Det var det kolde højre, eller venstre. Ja. Men så er det bare også så sjovt, ikke? Så når jeg siger, at jeg siger, at det skal være den bil. Men hvorfor skal du ikke bare have en lille C1'er? Jeg skal sgu ikke have nogen C1'er, mand. Altså... Jeg skal ikke have nogen Aiko. Altså... Nej. Så I lader sig bare at have nogen større. Ja. Jo, og så vil jeg sige, nu kører vi min mors bil i dag, ikke? Og du sidder altså lige den der tand højre i den, ikke? Ja, det er også meget. Ja. Jeg tror faktisk også, det er det eneste, jeg har vendet mig til i hendes bil. Og så vil jeg sige, det er udmærket at have den, når man ikke har sin egen. Så er det vel jazzen, han skal høre op først, hvis der skal laves noget på den, inden den røde skal afleveres helt. Nej, men jeg siger vel godt, at det der parkerings noget, ikke? Og hvis radioen ikke slukker med tændingen og sådan noget, at han skal lave de der ting. Men selvfølgelig, det kan også godt være, at det er noget, han bare kan lave, mens jeg er der en dag, ikke? Det er bare hans mulighed. Jeg husker, det tog ikke særlig lang tid for at få sat den der parkerings. Nå, nej. Men er det allerede næste weekend, vi starter? Ja, lørdag om 1. Så hedder det klokken 11.30 for os andre. Ja. Ja, jeg regner med, at I godt vil have jeres sædvanlige følelser. Det kan du gå roligt regne med. Ja, hvor er der? Kom igen. Det skal ikke have meget Kom nu!
Hold da op, hvor er det dog skønt det her, mand. Hvor bliver det varmt. Prøv at se fra, nu kan jeg bare ikke selv se. Ej! Det er næsten utroligt, at han brændte. Ja. Og Rød tænkte også at køre helt herop på os, for at gå ind i klubben. Ja. Og nu kan de jo alle sammen lige bare det at køre bil. Altså, jeg skal have en mening med at køre en bil. Jeg starter den helst ikke, før jeg har 5 ærner. Ikke mere. På en af mine fridage der, så skal der sgu da helst stå lidt mere end en ting på Dodge-Mercedes'en, før jeg gider sætte mig ud i bilen og starte. Ellers skal det eddermame være vigtigt. Eller utrolig spændende. Men nu snakker jeg om de der dødssyge indkøb og sådan noget, ikke? Godt spillet! Så er det bare et spørgsmål om, hvad hedder elveren? Jeg synes sgu, det er fortjent. Altså. Man kan sige, det er godt råb. Han bliver ved med at råbe, ikke? Jo. Jeg er fuldstændig sneblind nu. 7 minutter, 8 minutter, cirka 8 minutter. Det er 68. Nej, 53. Ved du egentlig, at man stadig kan nå ret befordring på 2015? Ja. Er det ikke 3 år tilbage? Jo. Jamen, jeg har en god undskyldning. Det var på det tidspunkt, jeg havde tandpine. Så der, jeg, jamen, der er ikke engang, jeg har gået 2,5 år på tandpine. Ja, okay. Men
Så Nej. Men jeg plejer normalt ikke at glemme sådan noget. Jeg plejer at bare give revisoren besked, ikke? Give ham dage og kilometer og sådan noget. Så kan han sgu få lov til det. Han skal også leve. Uden op. Den anden side. Ja. Det er bare svært for sig selv. Jeg skulle da ikke set Salim. Nej, han er heller ikke. Det er kun to. Salim og AB og... Ja. Mangler ikke. Ja. Fortsætter. Du får lige det der, ikke? Ja. Kom nu! Du er det! Ikke engang selvom man er 15 år, har man kunnet nå den der. Nej. Lige præcis det der pisse svært med medvind og lave de der lange, ikke? Jo. Den kunst, der kan ligge en bold, der giver så meget fart. Ja, det er det sgu. Selv at få vinden til at hjælpe. Jamen, du kan bare se, de kampe, vi har spillet de sidste par år. Ikke? Jamen, vi har nogle spillere, der ikke engang kan lægge en bold over 5 meter. Ikke? Ja, altså, jo. Og uanset om de er medvind. Ja. Det er ikke engang vind, der er nogen skyld. Nej. De jævner det bare. Der er det også tredje halvleg, der er det vigtigste, jo, ikke? Det er jo, man siger, det er det sociale, ikke? Men selvfølgelig er det da også sjovt at vinde en kamp af dem der. Så skal han jo lægge sig ned, jo. Inde på banen, ikke? Hvor er de jo behandler ham derinde?
Bluetooth. Ja, klar fordel for, eller ikke en fordel for os, det der. Nej, lige præcis. Altså, lad os lige holde den med til nu. Eller måske få en anden. Ja, du har lige pralet sidste gang over for Bo med alle de der billige øl, der havde købt, man, og så glemmer... Ja, så har du givet formue for 51 kroner for 3 øl. Og det er billigere end på stadion. Ja, oppe på Stadion, der var på vej. Der gav det samme, det var bare for de små, ikke? Nej, jeg så lige, der holdt en kvickly her 500 meter fra. Okay, jeg havde glemt øl, så tænkte jeg, nej. Jeg tror da, fordi det var så meget, vi skulle huske. At vi også skulle til Vilhelm og have det der saftemand med, og jeg sagde, at jeg skal i hvert fald ikke køre hjem i de her støvler. Jeg også skulle have skiftet sko med i dag. Hvem var ham med Elmer? Ja, han har set før, synes jeg. Men jeg tror, at det var ham. Det er selvfølgelig, at jeg skulle snakke med ham. Nå, okay. Nej, jeg kan ikke. Han har været med i sidste fire. Ja. Jeg er bare ikke... jeg er ikke god til deres navn. Der er nogle få, jeg kan huske. Der er specielt ham der, der hedder Benjamin. Ham her. Er det en ny en, der er... Jamen, jeg ved sgu ikke. Og så min ham der, jeg har adopteret, han hedder Lis. Åh, ja. Ja. Og så kan jeg huske, hvem Salima er, og så Christian D. Larsen. Og så er jeg ellers næsten, tror jeg, blank for resten, mand. Så... Og det er jo ikke... Jeg kan bare ikke placere deres ansigter. Jeg er ikke særlig god til det. Man har været over til at holde foto, ikke? Nu kan du se, at turneringen starter om en uge. Og der er ikke altså... Jeg ved ikke, om de har forandret til det, for det. Jeg synes heller ikke, de kommenterer noget som helst mere på, på videoklip eller foto eller noget som helst. Men der er flere af dem, jeg da godt kan se, jeg har set før. Jeg kan bare ikke sætte navn på dem, jo. Jamen, nogle af dem har blivet forfærdet ved uge 19, garanteret, ikke? Ja. Hold da op! Det er tæt på. Ja, dykker den lidt før, eller lidt før, ikke? Ja. Så kan den måske ramme overlæggeren og hoppe ud i den, ikke? Altså. Ja, det er rigtigt. Og så holdt Lise ikke længere. Ja, og også holdt længe i dag. Start, please. Jo, men jeg siger, han holdt der længere i dag. Det siger tid. Ja. 20 minutter ind i den her dag. Ja. Han holdt længere. Okay.
Hold kæft, hvor er det der dejligt med lidt sol, selvom jeg ikke kan se en skid nu. Ja, det er så. Det, ja, det, den er velkommen lige nu. Den har altså været savnet. Nu må jeg bare sådan prøve at tage det på gefühl. Her så sidder de i klubhusen, og Benjamin han endelig spiller på den her side. Ja. Hey, hvad? Hvad? Han vender ryggen til og bliver ramt på armen. Nu skal han skære armene af. Det håber jeg ikke, for så kan jeg, og så har han manglet en til at tage indkaster. Ja. Og så skal han mades også. Ja. Og så er det godt, han er flyttet hjemmefra. Ja. Tørres. Ja. Så må hun studere til sosu. Ja, ja. Okay. Til at målmændene spiller i blåt, ikke? Jo, jo. Jeg synes også, den er meget påfaldende lige i markspilleren. Ja, han kunne nemlig så bare tage en grøn vest på, eller sådan noget. Det kan være en fugl 19, jo. Ja, det kan det jo. Ja. Ja, ja. Hvis man hører navnet, for det vil jo tage billeder af alle 19, ikke? Så de skulle lave fjollebilleder af alle 19. Jeg skulle til at sige, at hvis Jan Arbestrup havde været der, så havde han så gang til at vidste det. Skal jeg live stream her? Jan Arbestrup, kommenter. Hvem er det? Nej, men som vi snakker om lige før, i det store hele, så ser det jo fornuftigt ud, ikke? Det gør det. Så skal vi jo bare kravle over den streg der, ikke? Ja. Så er det jo også, når turneringen går i gang. Der er bare store forskelle på træningskamp og turneringskamp. Ja, ja. Men jeg kan vente nogen og sige, at de har værtsvænding, de har da fået selvtillid. Ja, det er sådan virker det. Ja? Jo. Vi står her også. Der er der masser ude. Jeg siger seriøst, der er ikke nogen derude. Vi står der her. Ej, for helvede, der er ikke en skid. Nej. Jeg ved ikke, hvad der foregår i Stenbækkens omklædningsrum bagefter i hvert fald. Nogle gange virker det næsten så indlysende, at der er aftænkt et eller andet, ikke? Altså,
Det der bliver, ikke bliver dømt i den ene ende, det bliver dømt i den anden ende, ikke? Skud igen, dommeren. Ja. Man kan sige totalt ufortjent. Ja. Det er det eneste, vi har haft i anden alder. Ja. Der skulle hjælp til os. Ellers må hun tilbage og hente dem. Det er min reservevand. Tilfælde, jeg har glemt. De venter til, de kommer hjem, så kan de sidde og se varmen og drikke kaffe og se fodbold. Ja, bare du har min vandter. Bare du har min vandter. Ja. Den her, hvad er så? Det er nemlig reserverne. Hvor er der henne? De har været der. Hvad skal der den på os? Se dig. Ej, nu er det fint. Ej, den er nogen for sættet til. Nu er det. Hey!
Benjamin har bolden. Ja, men det var mere, du ville have dem på. Nå, jamen, det kunne da godt være, at du lige ville have lidt. Lidt varme i fingrene. Jeg er sådan set begyndt sådan, så småt at få varmen tilbage i højre hånd også nu. Så der er blevet lunt. Ja. Altså i forhold til, at jeg plejer at være på de her sidste der 20 minutter, hvor man står og pivfryser, ikke? Oh, det er næsten blevet omvendt nu, ikke? Det er sjovt, ja, så tager en blok frem, så noterer han. Der er jo ikke noget nummer på med dig. Fyldt blå. Og okay, bukser måske. Ja, det kan være. Det kan være, han kender dem. Ja. Ej, der er nummer på bukserne. Ja, i lag, ja. Ja. Smiger dig lige op ad snorene. Ja, ja. Så er jeg altid lige. Ja. Ja, undskyld, jeg siger det. Der mangler vi sgu Simal. Det er sådan en ham fra inden, der var oppe. Ja, sådan er det. Ja! Og Larsen igen. Ja. Eller Junior.
Ja, det kan jeg ikke læse. Det ved du godt. Hvad står det så? 3-2 til os. Ja, jeg kan slet ikke se det. Der står 35. 80-20 minut. Ja, der sidder nogen hjemme i varmen og glæder. De sidder og stiger på deres computer. Hvornår kommer det op? Hvornår kommer Vane hjem? Var det Larsen, der skoede igen? Ja. Det var Cecil Larsen nummer 1, og nummer 2 ved vi ikke, og så Larsen igen. Hvem var det, der scorede det noget andet mål? Ja, det står lidt uklart. Var det 11 eller 13? Var det 11'eren? 11'eren her har jeg lige fundet ud af, han hedder Nick, tror jeg. Nå. Hvis... synes i hvert fald, de råbte Nick efter 11'eren. Er der tid til, at du eventuelt kunne tage nogle fotos til mig? Jeg skal i hvert fald helst bare bruge et enkelt lidt til hjemmesiden. Det der startspillet. Benjamin kommer ind og spiller midterforsvar. Han spiller nogle gange mærkelige all-round-positioner. Godt forsøgt ellers. Når Lisborg går ud. Så. Må du godt lige bede ham om at komme hen. Jeg skal med i min samling. Yeah.
Ja, jeg har taget et billede af Larsen. Kan du huske, at Sissi ville tage et billede af Larsen? Det gik ikke særlig godt. Den eneste, der har det billede, det er ham og mig. Jeg har sagt, han er fri til at offentliggøre det, hvis han selv vil. Men jeg gør det ikke. Chikane, så jeg heller ikke selv tider. Åh, det er godt. Nu har du tid. Ja, 43. Knap og nap. 43. Jeg sagde også kun, at jeg skulle bruge et. Ej, så godt spillet. Ej, hvor ærgerligt, mand. Det er godt forsøgt. Ja. Og få bolden der. Ja. Den klipper til hans fødder. Sig på et, så får han lige hjørnespark. Ja. Hvad er det, fordi den er noget med harpiks på sko? Ja, jamen, det er ligesom en bold. Den er altså 45 på min skærm.
Det vil være en også til bud. Jeg er så godt lige at give os en bød før kampstart. Selv vandt et hovedstadsbød. Ja. Det er sjældent. Ja. Kamp, han, Ej, det indrømmer han også. Det, det, er ikke, det er ikke hans stærke side. Og det var heller ikke hans fars. Nej, det er få mål, jeg har lavet.